Hvis du går tidligt i seng, sover dine 7-8 timer og alligevel vågner flad, så er der noget, du skal vide. Det er ikke fordi, du sover for lidt, det er fordi, du sover dårligt. Og det er to vidt forskellige problemer. De fleste tror, at hvis de bare får timerne ind på kontoen, så er søvnen i orden. Men antallet af timer i sengen, det er kun den ene halvdel af ligningen. Den anden halvdel, det er kvaliteten af de timer. Du kan ligge i sengen i 9 timer og stadigvæk vågne med hjernetog, lav energi eller en følelse af, at du har brug for kaffe, bare for at fungere. Og det er ikke fordi, du er doven eller forkælet. Det er fordi, din krop ikke har fået lov til at restituere ordentligt om natten. I den her video, der vil jeg vise dig, hvorfor det sker, og hvad du faktisk skal gøre ved det. Inklusive en række ting, som du kan justere én gang, så hjælper det på din søvn hver eneste nat fremover. De mennesker, jeg taler med på Instagram, har ofte det samme mønster. De er typisk over 30, de har et travlt liv, mange har børn, og de prøver at gøre tingene rigtigt. De har hørt, at man skal sove 7-9 timer, og de forsøger at gå i seng i tide. De drikker måske ikke kaffe efter klokken 2 om eftermiddagen, de har skåret ned på skærmtiden. Og alligevel så vågner de uoplagt. Mange ligger vågen med tankemylder, når de endelig kommer i seng. Andre falder hurtigt i søvn, men vågner flere gange i løbet af natten, uden helt at vide hvorfor. Og nogen vågner klokken 3:30 og kan ikke falde i søvn igen. Når de står op, så føler de sig groggy. De tænker, at det nok bare er alderen eller stress, eller at de bare er nogle af dem, der har brug for mere søvn end andre. Og så begynder den indre dialog igen. Måske skulle jeg tage et kosttilskud, måske skulle jeg købe en ny madras, måske skulle jeg track min søvn med et ur. Problemet er, at de fleste går efter symptombehandling, før de har styr på fundamentet. Og fundamentet, det er altså ikke kosttilskud eller gadgets. Fundamentet, det er det miljø, du sover i, og de rutiner, der leder op til søvn. For at forstå, hvorfor god søvn ofte handler om mere end timer i seng, så er man nødt til at forstå, hvad søvn faktisk er. For søvn, det er ikke én tilstand. Søvn, det er flere forskellige stadier, som kroppen den cykler igennem i løbet af natten. Nogle stadier handler om fysisk restitution, andre handler om hjernens oprydning og hukommelse. Og hvis du bliver forstyrret midt i et stadie, selv hvis du ikke vågner helt, så bliver den cyklus afbrudt, kvaliteten af din søvn falder. Det betyder, at små ting, du ikke engang lægger mærke til, lyd udefra, lys der tænder, temperaturen i rummet der stiger, det kan forringe din søvn markant, uden at du ved det. Og samtidig så er kroppen et adaptivt system. Den prøver hele tiden at gøre det bedste ud fra de signaler, den får. Så hvis du sover i et rum, der er 23 grader, masser af lys og skærmtæt på sengen, så bliver det sværere for kroppen at producere alle de hormoner, der skal til for at falde i den dybe søvn. Det er ikke fordi, det er umuligt, det er bare unødigt svært. Og det er præcis pointen. De fleste mennesker arbejder imod deres egen biologi, uden at de ved det. De prøver at sove godt, men deres soveværelse det er sat op til alt andet end at sove. Min tilgang det er at fjerne så mange af de her forhindringer som muligt, før vi overhovedet begynder at tale om kosttilskud, tracking eller avancerede metoder. Fordi når fundamentet er på plads, så kommer resten af sig selv. Jeg har selv været det værste eksempel på dårlige søvnvaner. I lange perioder der accepterede jeg konstant søvnunderskud som en del af livet. Jeg gik sent i seng, fordi jeg ville have mere tid til mig selv om aftenen. Jeg sov med telefonen lige ved siden af hovedpuden. Mit soveværelse det var alt for varmt og uden luftudskiftning, og jeg havde slet ikke tænkt over, hvor meget lys der sneg sig ind igennem gardinen. Jeg troede, at jeg bare var en af dem, der havde brug for mere søvn end andre, og at det var derfor, at jeg var træt. Men da jeg begyndte at justere de her ting omkring mig, altså ikke selve søvnen, men miljøet omkring sengen, så skete der noget. Og gradvist så begyndte jeg at vågne mere oplagt. Jeg havde mere energi i løbet af dagen, og jeg havde mindre behov for kaffe for at komme igennem dagen. Det gik op for mig, at god søvn, det handler altså ikke om viljestyrke. Det handler om at gøre det nemt at sætte sig selv op til succes. Så lad mig vise dig, hvad du konkret kan gøre. Jeg deler det op i 2 kategorier. Det du kan justere én gang, og det du skal være opmærksom på hver dag. Det første, det er temperaturen, fordi kroppen den sænker sin kernetemperatur, når den skal sove. Det betyder, at du sover bedre i et køligt rum end i et varmt. Ideelt set så omkring 18 grader, og hvis du bor et sted, hvor der bliver meget varmt om sommeren, så kan aircondition altså være en rigtig god investering. Men selv et åbent vindue eller en ventilator eller en tyndere dyne kan gøre en stor forskel. Hvis du vågner svedig om natten, så er det ofte et tegn på, at rummet det er for varmt. Det kan være svært at mærke, men det kan tydeligt ses med en pulsmåler. Herefter så lys. Mørke er en af de stærkeste signaler til kroppen om, at det er tid til at sove. Mørklægningsgardiner det er en af de bedste investeringer, du kan gøre for din søvn. Selv hvis du bruger en sovemaske, så er det altså værd at sørge for, at rummet det er mørkt. Fordi kroppen den opfatter også lys igennem huden, ikke kun igennem øjnene. Og i forlængelse af det, så skærme og blåt lys, det påvirker din krops produktion af melatonin. Det er det hormon, der gør dig søvnig.
Den bedste regel, jeg kan give dig, er at få mobilen helt ud af soveværelset. Ikke på natbordet, men helt ud af rummet. Køb et billigt vækkeur, hvis du har brug for en alarm. Det her ene skridt er for rigtig mange den ændring, der gør den største forskel. Luftkvalitet, det er noget, de fleste aldrig tænker på. I løbet af natten så ophober et lukket soveværelse CO2, og iltniveauet det falder. Det mærker du måske ikke direkte, men det påvirker stadigvæk søvnkvalitet. Så sov med døren åben eller med vinduet åbent, hvis det er muligt. Især hvis dit soveværelse ikke er så stort, eller hvis I sover 2 personer i rummet. Lyd, selv små lyde kan skabe mikroopvågninger, som du ikke husker, men som bryder din søvnstadie. Hvis du bor et sted med trafik eller støjende naboer, så kan ørepropper eller en lydmaskine være en game changer. Og så madrassen. Du bruger en tredjedel af dit liv på den. Du behøver ikke det allerdyreste på markedet, men du skal kunne ligge på den uden at vågne med smerter, og du skal føle, at du kan ånde frit. Det er hele kategorien af ting, som du justerer én gang, og så har du fred. Noget af det er gratis og kan gøres i dag. Den anden kategori, det er rutinerne omkring søvn, altså faste sengetider og mindre skærmtid den sidste time, og ingen tunge måltider lige før sengetid. Og hvis du sover sammen med en partner, så er det værd at vide, at det også påvirker søvnen forskelligt fra person til person. De studier viser, at kvinder i gennemsnit sover bedre sammen med en partner, mens mænds søvnkvalitet ofte falder lidt, hvis man sover ved siden af en partner. Og jeg argumenterer ikke for, at man skal sove hver for sig, men det kan være en del af forklaringen. Et sidste vigtigt punkt omkring tracking. Mange bruger uger eller ringe til at måle deres søvn, og det kan også være sjovt at kigge på. Men du skal bare vide, at de kan ikke vurdere dine søvnstadier præcist. Det kan kun gøres med elektroder på hovedet. Det de er ok til, det er at estimere, hvornår du er faldet i søvn, og hvornår du stod op, om du vågnede i løbet af natten. Så brug det som et skøn, men ikke som en facitliste. Og hvis du vågner og føler dig groggy, så er det ikke et tegn på, at du nødvendigvis har sovet dårligt. Det er et tegn på, at du måske er vågnet midt i et dybt søvnstadie. Så det siger i sig selv ikke noget om, hvor udhvilet kroppen faktisk er. Hvis du tager én ting med fra den her video, så lad det være det her. Begynd med miljøet, før du begynder med tilskud og tracking og komplicerede rutiner. Det er der, du får allermest tilbage for den mindste indsats. Jeg deler løbende mere om, hvordan man bygger en stærk hverdag op fra fundamentet og uden ekstreme rutiner. Hvis du er nysgerrig på, hvordan det kunne se ud for dig, så er du altid velkommen til at skrive til mig på Instagram. Derinde hedder jeg Longevity Chris, og jeg læser selv alle beskeder. Tak fordi du så med.